Det der, det er den opdaterede 2025 udgave af den mest banebrydende, mest spændende, men altså også mest oversete elbil, vi har i Danmark. Hyundai's Ioniq 5 blev lanceret i Danmark i 2021, og den bil, den blev med det samme super populær. Alle danskere ville have en, særligt på grund af det her nærmest konceptbilsagtige design. Men også på grund af de nærmest majestætlige pladsforhold, du har i kabinen, og i øvrigt i en kabine, som bare oser af at være samlet ordentligt af lækre materialer, både foran og bagi. Bilen er også kendt for at have Hyundais nærmest legendariske fabriksgaranti, der dækker i 5 år, uanset hvor mange kilometer du kører. Så er det også en sikker bil med 5 Euro NCAP-stjerner. Så er det også en af de biler i klassen, der med sin 800 volts arkitektur lader absolut hurtigst. Og når ja, hvis du bestiller en Ioniq 5 med det store traktionsbatteri, så kan den altid trække 750 kg uden bremser, men op til 1600 kg med bremser. Og når ja, så har Hyundai også lige reduceret priserne her ved årsskiftet 2024-2025, så en Ioniq 5 nu oftest vil være i den absolut billigste ende i klassen. Alligevel så siger statistikkerne, at det her, det ikke er danskernes foretrukne bil. Og det tror jeg, vi er nødt til at dykke lidt ned i. Videoen er bragt til dig i samarbejde med Energi. Energi er det energiselskab, jeg selv benytter, både til strøm til mit eget hus, men altså også til at lade min egen elbil. Det gør jeg, fordi jeg godt kan lide den ordentlige måde, hvorpå tingene foregår på, og så er priserne rimelige. Videoen er også bragt til dig i samarbejde med Det Grønne E. Når du finder et værksted med Det Grønne E på facaden, så finder du et værksted, som har specialiseret sig i at servicere og reparere el- og hybridbiler. Så er videoen bragt til dig i samarbejde med MidtVest IT i Herning. MidtVest IT har specialiseret sig i telefoni og IT-sikkerhed til virksomheder i det midtjyske. Du eller din virksomhed kan via deres website se, om I har den rigtige løsning for jer. Så er videoen bragt til dig i samarbejde med Keretech. Keretech er eksperter, når det drejer sig om dæk og fælge og dermed komplet hjul til elbiler. Der ligger relevante links i videobeskrivelsen, og husk, at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. Den ligner jo sig selv. 2025-udgaven af Hyundai's Ioniq 5. Da den blev lanceret tilbage i 2021, der ville alle danskere have sådan en bil. Der var rigtig mange, der underskrev en købskontrakt, uden nogensinde at have set bilen i virkeligheden. Men folk ventede, og de ventede, og de ventede. Og problemet var, at under corona, der kunne Hyundai, de kunne ikke levere de biler, de havde solgt. Der var noget med nogle chips, som ikke kunne produceres på fabrikker, der var lukket på grund af corona osv. Og derfor så valgte man simpelthen dengang at rive de her købskontrakter i to. Og de her kunder, de gik ud, og så købte de sig en Tesla Model Y, en ID4 eller en Skoda Enyaq. Men med 2025-udgaven af Ioniq 5, der vil man tilbage i kampen. Man har reduceret priserne. Og nu har alle varianter, på nær basisvarianten, fået adaptive forlygter, altså det man kunne kalde Matrix LED-lygter. Et tredje punkt, hvor bilen er blevet forbedret, det har været et kæmpe kritikpunkt tidligere. Det var udsynet ud af bagruden, når det var dårligt vejr. Der var nemlig ikke nogen bagrudevæsker, men det har den altså fået nu. Et fjerde punkt, der er blevet forbedret på bilen, det er bilens software, som faktisk er blevet ret hæderlig nu. En af de ting, som allerede blev implementeret for et par år siden, det var prækonditionering af traktionsbatteriet, som nu både kan klares automatisk og manuelt. Og så er det også værd at bemærke, at hvis du køber en Ioniq 5 i Danmark i hvert fald, så kommer den altid standardmonteret med en varmepumpe. Men en af de mest iøjnefaldende opgraderinger, der er kommet her i 2025-udgaven, det handler om bilens traktionsbatteri, der er blevet større. Det er faktisk sket af flere omgange, fordi da bilen her blev lanceret tilbage i 2021, så blev den, ligesom den er i dag, lanceret i 2 batteristørrelser. Men for enkelhedens skyld, så koncentrerer jeg mig kun om modellerne med det store batteri i den her video. Og da bilen blev lanceret tilbage i 2021, der havde modellen med det største batteri en batterikapacitet på 70 kWh netto. Det mente nogen måske var lige i underkanten, og i 2023 så fik den et lidt større batteri, der havde en nettokapacitet på lige omkring 74 kWh. Men her i 2025-udgaven, der er batteriet altså blevet buffet op igen. Nu kører den med det samme traktionsbatteri, som jeg har kørt med i Ioniq 5N. Det har altså en nettokapacitet på 80 kWh. Og det giver altså en WLTP-opgivet rækkevidde i en baghjulstrukket udgave, som den jeg sidder i her, og med standardhjulene på op til 570 km. Ioniq 5'eren bygger jo på den her eGMP-platform, som blandt andet er kendt for sin 800 volts teknologi. Og det kan godt ske, at jeg lige skal bruge citationstegn der, fordi i praksis så er det nærmere en nominel spænding på mellem 650 og 700 volt. Og hvad er det egentlig, jeg taler om nu? Jo,
når vi snakker om batteriarkitektur, så handler det dybest set om, hvordan producenten har valgt at koble de mange celler sammen, der ligger i batteripakken. Hvis man kobler dem i serie, og hvis man kobler dem i parallel i et bestemt mønster, jamen så kan du ændre batteriets spænding. Og hvis du har fulgt lidt med i fysiktimen, så ved du, at jo højere spænding du har, jo færre ampere har du behov for at opnå et givet antal watt. Langt de fleste elbiler, de kører med en nominel spænding på lige omkring 400 volt. Det gør Tesla, det gør folkevognsprodukterne, det gør rigtig mange elbiler derude. Det du typisk oplever på de biler, det er, at når det går rigtig godt, så lader de med lige omkring 200 kW. Og det er der en rigtig god grund til. Fordi det ladesystem, som vi kører med i Europa, de her CCS-sticks, som man bruger ved de store lynladere, de er godkendte til 500 ampere. Og hvis du tager 500 ampere og ganger op med 400 volt, så er det, at hvis du husker fysiktimen, så vil du have noget, der ligner 200.000 watt, altså 200 kilowatt, og det er jo så umiddelbart deromkring de fleste 400 volts biler piker. Så er der lige Tesla, som måske omgås de regler lidt, men det har jeg aldrig rigtig kunnet gennemskue, hvordan de gør. Men når man nu har hævet spændingen til de her 650-700 volt, som man finder i sådan en Ioniq 5'er her, så er det pludselig, at du får ladehastigheder, der er højere. Den her bil, den kan pike ved omkring 260 kW, og øvelsen fra 10 til 80%, det klarer den på lige omkring 18 minutter. Og i øvrigt også lige en lille nørdefakt, det kan jeg jo godt lide her på kanalen. Batterikemien i en Ioniq 5, den er altid koboltholdig. Men der har også været en udpræget forståelse af, at den her bil ikke har været den mest energieffektive elbil i verden, og dermed heller ikke har haft måske den bedste rækkevidde, særligt på motorvejen. Det kan selvfølgelig have noget at gøre med termostyring, men det har måske i høj grad noget at gøre med bilens design. Det er sådan lidt kasset, og jeg kan jo godt lide, at den er sådan lidt 80'er-agtig. Men det er det, den her video kommer til at handle om. Hvordan er den, når du skal langt? Jeg kommer til at lave 2 langturstest. Jeg kommer til at tage den rundt om Ringkøbing Fjord, 140 km landevej, og så laver jeg også min Odense Challenge, 258 km motorvej på tid, og hvor der måske skal lades på turen. Udover det, så får du også de 5 bedste ting, jeg kan fortælle dig om den her 2025 udgave af Ioniq 5'eren, men du får også de 5 værste. Om lidt skal vi have afdækket Ioniq 5'erens energieffektivitet og dermed rækkevidde, både på landevej og på motorvej. Men først, så kunne jeg godt tænke mig at give dig en helt særlig rabatkode. Det er nemlig sådan, at hvis du har fulgt med her på kanalen sådan jævnligt, så er du klar over, at jeg rigtig ofte går i tøj fra mærket Revolution Race. Det har jeg gået i længe, før jeg kom på YouTube, og da jeg så startede på YouTube, så bemærkede Revolution Race mig, og vi blev enige om en gang imellem at indgå et samarbejde. Det samarbejde, det udmønter sig i den her video. Her får jeg nemlig lidt penge for at få lov at give dig en rabatkode, der giver dig mulighed for at spare 15% på dit køb. Det tøj, jeg selv har valgt til den her video, det er blandt andet den her buks, som er en model, som jeg rigtig ofte bruger. Den hedder 10004. Jeg synes, den er rigtig pæn. Den kan fås i nogle forskellige farver. Den er praktisk. Det kan jeg godt lide. Den er stretch alle de rigtige steder. Jeg er sådan en type, der bare godt kan lide at befinde mig godt i noget tøj, som jeg også synes går til okay, almindelig pæn brug. Udover det, så er der den her fleecetrøje, som bare er rigtig praktisk i øjeblikket. Jeg indspiller den her video i februar måned, hvor vi har kold østenvind. Det er herrekoldt hele tiden, og jeg kan faktisk godt holde varme med den her fleece ud over en trøje osv. Indenunder, der har jeg også en trøje, som igen ikke er noget fancy, men kan gå rigtig godt til en dagligdags pæn løsning, som er det, jeg i hvert fald har behov for. Og sidst men ikke mindst, så vælger jeg også Revolution Race tøj, fordi det bare ikke er specielt dyrt. Lige nu kan du så spare yderligere penge med min rabatkode, så hvis du har lyst, så benyt rabatkoden, som jeg har skrevet her i bunden af skærmen. Den er også sammen med et link, som jeg håber, du vil bruge, der ligger i videobeskrivelsen. Og husk, at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. Oh well, den første tur, det bliver min referencetur rundt om Ringkøbing Fjord her for Varde. Det er en tur, der er præcis 140 km. Jeg starter med at køre nord om fjorden mod Skjern og Ringkøbing, og så tager jeg den smukke vestkystrute ned omkring Hvide Sande og Nymlegab på vejen hjem og ender her tilbage i Varde. Det er landevej stort set hele vejen, og hvordan bilen tager sig på den tur, det kan du se her. Så jeg plejer at navigere efter Søndervig. Søndervig, den var der. Det er den, vi går efter. Se, ifølge navigationsanlægget, så kommer jeg frem med 57% state of charge. Hvis vi lige kigger her, så har jeg 73% i øjeblikket. Det er en råkold, blæsende februardag, hvor jeg skyder den her video, og derfor så lyder det meget plausibelt. Men inden jeg kører, så skal jeg også lige have nulstillet triptælleren her.
Så skal jeg have startet et stopur. Og så kører vi. Så kører jeg ind igennem krydset i Søndervig, og det betyder, at jeg nu påbegynder min tur sydover. Jeg har 56% state of charge i øjeblikket. Jeg tror, bilen den estimerede, at jeg vil komme frem med 57. Ja, jeg har været nødt til lige at være lidt fraværende et øjeblik. Jeg er faktisk næsten ved Hvide Sande. Grunden til, at jeg ikke kunne navigere direkte mod Varde, da jeg startede ved Søndervig, det er, at der er rigtig, rigtig meget vejarbejde i øjeblikket. Og der er lidt omkørsler, og det er noget værre bøvl, og der er gået vinterferie i den i øjeblikket også. Men nu er jeg kommet et stykke ned af den her smukke vestkystvej, og nu har navigationsanlægget omsider overgivet sig og vil navigere mod Varde af den vej, jeg gerne vil køre. Og hvis det er sådan, jeg tager et kig her, så siger den, at jeg lander i Varde med 41% state of charge. Så er jeg tilbage i Varde. 200 watt-timer per kilometer. Jeg er landet herhjemme i Varde igen med 40% state of charge. 2 timer og 3 minutter. Jeg plejer at køre turen på lige omkring 2 timer rent, men det drejer sig simpelthen om, at der er en del vejarbejde på ruten i øjeblikket. Det beklager jeg. Det gør selvfølgelig også, at min gennemsnitshastighed er lidt lavere, end den plejer at være. Jeg plejer at ramme lige omkring 70 km i timen. Her var gennemsnitshastigheden så 68,3 km i timen på de her 140 km rundt om Ringkøbing Fjord på en dag, hvor det sådan for alvor var vinterferie hver uge. 7. februar måned, blæst, østenvind, koldt, træls, og i hvert fald ikke optimalt, så den her bil jo altså heller ikke på nogen måde kommer i nærheden af de her 570 km WLTP-opgivet rækkevidde, som bilen jo skulle have. Jeg endte med, ifølge bordcomputeren, at have et forbrug, der hed 200 watt-timer per kilometer, og det vil give mig en praktisk rækkevidde fra 100% og ned til 0% på 400 km. Hvis jeg kigger på, hvad bilen har forbrugt af procentpoint, så ser det måske lidt mere optimistisk ud. Så kan det være, at vi kommer op på en 430 km. Så var der bilens software. Det var faktisk rigtig fint. Den estimerede sådan plus minus en enkelt procent på hele turen, og det synes jeg også virkelig er godkendt. Men hvordan ser de her tal ud? Hvordan opfører bilen sig så, når jeg stresstester det hele med min Odense Challenge? Det vil altså sige, at jeg kommer til at køre af E20-motorvejen fra Esbjerg Lufthavn til afkørsel 50 drejebænken ved Odense og retur igen. Det er den hurtigste strækning motorvej, vi har i Danmark, hvis du skal overholde fartgrænserne. Langt det meste af den tur, det er 130 km i timen. Der er ikke specielt meget trafik, og det er vinterferie. Det er råkoldt, og det er blæsende i øjeblikket. Jeg har kørt turen. Jeg ved godt, hvordan det ender. Hvis du har lyst til at se det, så kan du se det lige her. Jeg befinder mig ved ladeanlægget ved Esbjerg Lufthavn. Jeg er i øjeblikket ved at lade op til 80%. Jeg skal nemlig have lavet en Odense Challenge. Jeg har fundet drejebænken. Her der står, at der er 119 km. Det er i luftlinje. 129 skulle den gerne komme op med nu. 130 skriver den faktisk. Men der plejer at være 129, så jeg regner 258 km på den her rute. Og det, der altid er spændende, det er jo, hvor meget strøm kommer vi frem med. Vi kan lige starte med at kigge her en gang, at jeg har 66% i øjeblikket, og bilen siger, at jeg rammer drejebænken med 21. Og det vil altså sige, at den mener, at jeg bruger mere end 40% point på at køre til drejebænken. De her systemer, de har jo vist sig at være ret præcise tidligere. De har jo både væredata og alt muligt med ind over til den her beregning, og det blæser også af Pommern til fra øst, og min vejrapp siger, at det føles som om det er minus 11 med chill-faktor. Så nu venter jeg sådan set bare til, at jeg har nået 80%. Hold da magle et lortevejr udenfor. Jeg har lavet til 80%. Jeg nulstiller bordcomputeren, og så starter vi et stopur. Nu er det her jo ingen racerbil, så jeg tænker, at vi lige kan lave en 0-130 ned af tilkørselsrampen her. Jeg skal bare lige have det rigtige drive mode i sport. Og vi prøver. 3, 2, 1. Ja. Ren baglustræk. Det er ikke det voldsomme. Som nævnt, ikke nogen racerbil. Jeg gider ikke gennemgå tallene, men du får dem lige på skærmen her.
Så er jeg tæt på at være halvvejs. Vi kan lige prøve at tage en mellemtid. 1 time og 6. Mit forbrug 331 watt-timer per kilometer. Jesus, det er højt. Men jeg har altså også kørt i stik modvind hele vejen. Ikke at der skal være nogen undskyldning. Det er et ret højt forbrug. Det bliver spændende at se, hvordan forbruget bliver på vej hjem, men jeg bliver i hvert fald nødt til at lade. Jeg har vendt bilen, og jeg har også sat navigationsanlægget op til at navigere mod Esbjerg Lufthavn. Bilen giver mig ikke sådan et estimat på minussiden. For eksempel, jeg vil ramme Esbjerg Lufthavn med -7 eller sådan noget. Det skriver den ikke noget om. Den skriver bare ukendt lige der. Og det vil sige, at den anbefaler, at jeg kører ind og lader på vejen hjem. Det har jeg også tænkt mig at gøre. Men for at passe på mit forbrug, og bilen ikke bruger strøm fra traktionsbatteriet til at prækonditionere batteriet, så har jeg sagt, at jeg ikke standser, men det gør jeg. En lille mellemlanding efter 1,5 time. Jeg er ved Lillebælt Nord. Jeg skal lige have strøm på. Og så bliver det jo faktisk lidt spændende at se, hvor hurtigt vi lader. Jeg har jo ikke forkonditioneret batteriet. Nu er jeg jo så lidt spændt på, hvornår bilen begynder at anerkende, at jeg kan nå frem. Og jeg tænker, at jeg gerne vil have en buffer på 5%. For turen herover, der ramte nu inden for nogle få procent korrekt. Så jeg har stor tillid til navigationssystemet, og det hjælper lidt på en bil, der ellers måske er en lille smule ineffektiv. Det er lidt spøjst. Jeg er lige nu på 39% state of charge. Jeg har kun 86,6 km tilbage, og den siger stadig, at jeg ikke kan nå frem. Det kan jeg ikke forstå. Jeg har holdt her i 10 minutter nu. Jeg prøver lige at gå ud af det her. Så prøver jeg at navigere igen. Nej, det er rigtigt. Jeg kommer frem med 9%. Sædevarme, ret varme. 22 grader. Mellemtid. Sådan. Lad os få en mellemtid. 2 timer og 26 minutter. Og jeg er landet med 21% state of charge. Mit forbrug, ja, og der har jeg lavet en lille brøler. Jeg kom til at nulstille den forkerte del, så jeg har altså kun mit forbrug siden genopladningen ved Lillebælt Nord. Og det hedder 249 watt-timer per kilometer lige nu. 2 timer og 26 minutter, det er en sløv Odense Challenge. Jeg spildte jo altså også 13 minutter på mit ladestop ved Lillebælt Nord. Det gjorde jeg primært af 2 grunde. Den ene grund, det var, at jeg fik ladet alt for meget. Bilens software er simpelthen ikke hurtig nok til at opdatere min estimerede ankomst, state of charge. Og derfor så sad jeg jo bare og ventede på, at jeg lige pludselig bare kom til Esbjerg med alt for meget strøm. Det er nok et lille tweak, som kan blive bedre med nogle softwareopdateringer. Bilen får over-the-air-opdateringer, samtidig med, at man selvfølgelig også bare lærer sin bil at kende. Men en anden grund til, at jeg også spildte relativt lang tid på den opladning, det var jo, at bilen bare ikke ladede lige så hurtigt, som Hyundai lover. Det skal siges, at jeg har jo slået prækonditionering af batteriet fra, netop for at få et billede af bilens forbrug, og derfor bruger jeg ikke energi fra traktionsbatteriet til at varme batteriet forud for DC-opladning. Men jeg skal nok give dig en prækonditioneret ladetest lige om et øjeblik. Men lad os lige vende lidt tilbage til tallene. Hvis jeg kigger på min gennemsnitshastighed, så er den jo ikke specielt høj på de her 2 timer og 26 minutter. 106 km i timen, det var min gennemsnitshastighed. Hvis jeg så modregner den tid, jeg brugte på at lade, jamen så har jeg en gennemsnitshastighed på 117 km i timen. Det er meget jævnt for min Odense Challenge. De hurtigste Odense Challenges, når de går allerbedst med meget lidt trafik og så videre, det er omkring 120 km i timen. Så 117, det er rigtig fint. Der havde jeg så et forbrug ifølge bordcomputeren på 279 watt-timer per kilometer. Og hvis jeg regner det baglæns, så vil det give mig en teoretisk rækkevidde fra 100% og ned til 0% på omkring 286 km. Men hvis jeg kigger på mine forbrugte procentpoint fra traktionsbatteriet, så er det faktisk lidt mere positivt. Så er vi et stykke over 300 km. Så sandheden ligger nok et sted deromkring, sådan lige under 300 km på en fuld opladning. På en vinterdag, som den jeg kørte min Odense Challenge i her
i går faktisk. Så var der bilens software igen forholdsvis godt. Den ramte 3% forkert. På turen hjem, der ramte den faktisk lidt mere ved siden af, men det var så til gengæld til den positive side, så jeg kom jo faktisk til Esbjerg med mere strøm, end bilen havde beregnet, jeg ville komme frem med. Der havde jeg også en ret heftig medvind. Så er der det der opladning, som jo ikke gik specielt godt for mig i min Odense Challenge, men når bilen så er blevet prækonditioneret, hvordan ser det så ud? Det vil jeg forsøge at vise dig her. Forud for min ladetest havde jeg prækonditioneret batteriet i 53 minutter. Den prækonditionering, den slår dog fra, når state of charge kommer under 11%. 20 minutter og 45 sekunder for at lade fra 10 til 80%. Det er absolut i den rigtig gode ende, men det er jo ikke helt de 18 minutter, som Hyundai lover. Det kan skyldes flere ting. Det kan blandt andet skyldes, at den lader, jeg benytter, det er en lader af det italienske selskab, der hedder Alpitronic. Det er den lader, du finder rigtig mange steder i Danmark. Og det er altså de lader, jeg har flest af i nærheden af, hvor jeg bor. Hvis jeg skal til en anden type lader, som jeg måske tror vil kunne gøre det en lille smule bedre, så er det en Ionity-lader, og den nærmeste Ionity-lader på mig, det er ved Fredericia. Og derfor så må du leve med den her ladetest, som altså ender op med godt 20 minutter. Men det er også super vigtigt at understrege, at laderen er én ting. Noget andet, det er altså batteripakken, der bare død og pine skal have den rigtige temperatur. Hvis du for eksempel kører på ferie, og du bare lader bilen selv navigere efter laderen, at den selv prækonditionerer, så vil bilen sørge for at ramme den korrekte temperatur, og så vil du altså ramme meget tæt på de her 18, måske 20 minutter, alt efter ladetype. Men ja, regn med 20 minutter, så er du i hvert fald rimelig safe, hvilket jeg også synes er rigtig fint. Og nu til de 5 bedste, men altså også de 5 værste ting, jeg kan fortælle dig om den opdaterede 2025 udgave af en Hyundai Ioniq 5. Lad os starte med det gode. Øverst på den liste, så er det bare, at det her, det er virkelig value for money. En anden positiv ting, jeg gerne vil nævne ved bilen her, det er, at den har nogle virkelig gode langtursegenskaber. Til trods for et lidt højt forbrug, så har den efterhånden så meget batteri, og den lader så hurtigt, så den får dig hurtigt frem. En tredje positiv ting ved en Ioniq 5, og det er noget, den altid har været kendt for, det er et lavt støjniveau i kabinen. En fjerde ting, den her bil bør roses for, det er pladsforholdene i kabinen. Så skal jeg også huske at rose den teknologi, man ikke bemærker, og det er en positiv ting, og det er bilens klimaanlæg. Det fungerer super godt. Men så er der selvfølgelig også en liste med 5 ting, jeg synes er knap så imponerende, selv ved en 2025 udgave af en Hyundai Ioniq 5. Plads nummer 1 på den liste, det er en klassiker for den her bil, det er bilens køreegenskaber. De er ikke på nogen måde farlige eller usikre, de er bare kedelige. Et andet punkt, som ikke helt er på niveau med de bedste konkurrenter i hvert fald, det er bilens assistentsystemer. Du har sensor i rattet, hvilket er en super fed ting. Det er bare ikke lige så smooth at køre med, som for eksempel det, du får i en tysker. En tredje ting, man også godt kunne ønske sig bedre, det var bilens forlygter. Nu har du godt nok fået adaptive lygter, matrix-teknologi, men det er ikke lige så raffineret som for eksempel i ID4, Skoda Enyaq osv. Og lysoutputtet, det er også lidt mindre. Men det er dog trods alt bedre lygter, end det var til en start. Så er der bilens bagagerum, som heller ikke er specielt godt udnyttet. Sidste punkt på negativlisten, det er bilens forbrug. Det ikke er HT, men det ligger i den høje ende. Men her står jeg så med den ultimative dansker darling anno 2021, som i dag er tæt på at være gået i glemmebogen. Og forstår jeg det? Ja, det gør jeg faktisk. For det første, så skal man huske på, at i 2021, da den her bil kom frem, så var der meget få konkurrenter. En oplagt konkurrent til bilen dengang, det var en Mustang Mach-E. Den var blandt andet kendt for, på daværende tidspunkt, at lade fra 10 til 80% på 45 minutter. Og da den her bil kom frem med sine 18 minutter og 800 volts teknologi, som trak tankerne i retning af en Porsche Taycan, så var det selvfølgelig den her bil, danskerne kiggede på. Noget andet, det er bilens fabriksgaranti. Den er jo helt vild og banebrydende. Men i praksis, der er der bare rigtig mange af konkurrenterne i dag, der også har fået 5 år eller 150.000 kilometer, som selvfølgelig ikke er det samme som ubegrænsede kilometer, men i praksis vil det bare for rigtig mange mennesker betyde det samme. Så er der bilens design. Den her bil, den ligner jo en stor
hatchback. Og derfor så forventer folk ikke, at du i princippet får den samme indstigningskomfort, som du vil få i konkurrenter som Tesla Model Y, ID4, Skoda Enyaq og biler i den her klasse. Den blander sig med dem. Og så er der det der med, at den måske stadigvæk hænger lidt efter, for eksempel på forlygter og på assistentsystemer. Og her tænker jeg navnligt på de her hårde konkurrenter som ID4 og Skoda Enyaq. Men ellers, så er det her en pragtfuld bil, og den er værd at overveje. Og særligt, hvis du er vild med et design, som bare skiller sig en lille smule ud, og så ser du heller ikke lige så mange af dem på gaden. Hvis du kigger lige her, så ligger der en anden video med elbiler. Herover, hvor jeg står med pistolfingre, der kan du trykke, hvis du gerne vil være gratis abonnent af min kanal. Nede i videobeskrivelsen, der ligger der en masse relevante links og en rabatkode til Revolution Race. Og husk, at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. Husk også at passe godt på dig selv og hinanden på YouTube, og tal pænt i kommentarsporet.